Østbirk er en lille by med et stort sammenhold. Det at flytte til Østbirk, det har på mange måder været det bedste, vi har gjort overhovedet for vores familie. Man bliver hurtigt en del af fællesskabet, og der er mange gode tilbud, man kan bruge sin fritid på. Mange ildsjæle, der får sportsforeninger til at rulle. Det, der er godt ved dagstilbuddet Østbirk, det er egentlig, at det er så varieret. Du har en virkelig velfunderet dagpleje med masser af erfarne dagplejer. Så har du en vuggestue, og du har to børnehavehus. Fra barnsben er vi en del af byen og livet. I skolen samarbejder skolebestyrelsen, personalet og forældrene om at skabe trivsel og personlig mestring for alle børn. Her løfter vi i flok og lærer, at 2 plus 2 også kan give 7. Østbirkhallen er en af byens helt store samlingssteder, som tilbyder forskellige idrætsgrene i samarbejde med selvfølgelig idrætsforeningen. Vi har en skytteforening her. Fodbold, håndbold, badminton, fitnesscenter. Der er en fysioterapi, og vi har en ungdomsklub faktisk også. Så er der gode faciliteter her i byen, helt sikkert. Vi lærer, vi leger, og vi lever i Østbirk, og er alle en del af udviklingen. 2Brugsen her i Østbirk, den er ejet af medlemmerne her i byen. Så det gør også, at vi giver noget tilbage til vores ejere. Og det gør vi ved at støtte en masse forskellige ting i byen hele tiden. Jamen, vi valgte at flytte til Østbirk, fordi det var her værkstedet og tanken var. Vi overtog det fra tidligere ejere, der var jo en god kundekreds, fordi de lokale er gode til at støtte os. Birkebo er udover at være et plejecenter, et samlingssted for mange mennesker. Så det er et sted, hvor man skal føle sig tryg, og hvor man skal få lov til at være sig selv og få en masse livskvalitet. I Østbirke Yding, der har vi det skønneste hus, kirken. Og det er jo det hus, der simpelthen har samlet folk i generation efter generation. Og det er også et hus, der samler folk i vores livs glæder og sorger. Det er et fantastisk hus at have i enhver by. Kom til Østbirk. Et roligt åndehul mellem Aarhus, Horsens og Silkeborg.